Man kan jo nogle gange manipulere med folk. Ja. Lad os prøve. Er du højre eller venstre hånd? Højre. Okay, lad os se. Hvilket stjernetegn er du? Fisk. Fisk, okay. Så gør du sådan med hånden. Ja. Yeah. Lad os sige, vi vender toren opad, ja. Så sætter du den anden hånd over. Det tal, du gerne vil have, hvordan? Sådan her. Det tal, du gerne vil have, det lader du vende opad, men det er kun dig, der må se det. Okay? Så find et nyt tal. Ja. Okay, så der er frit valg her. Sådan føles det. Så vis her fem fingre, og du skal gerne trigger dig til at tage tal nummer 5 til at starte med. Så er det 5, du starter med at tage? Ja. One hell? What? Ja. Lad os prøve igen se. Nu ved I, at jeg prøver at påvirke jer, så det er helt det manipulation. Det er ligesom reklamer. Kan du også lave os det? Jo, ja, senere. Lad os prøve igen. Forestil dig, du kan se tallene svæve rundt her. 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Okay? Ja. Tag et nyt tal, så finder du det på terningen. Ja. Har du det? Ja, jeg har det. Okay. Se, det der sker her nu, det er, at jeg siger 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Så nu finder det op til dig, så tager du et nyt tal. Og så fordi jeg viser to fingre, når jeg gør det her, så skal du gerne tage tal nummer 2. Det er jo sygt. Ja. Du er magisk. Det er magi. Sådan. Godt klaret. Nogle spørgsmål? Nej, det er sindssygt. Du er sgu vild nok. Ja, tak. Godt.